Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi de ugentlige challenges, som hedder... Hvad hedder de? Team Spirit. Yes. Og de er der, hvis jeg kunne finde dem. Ja. Jeg har kun nået lige lidt af de her prestige tingeling her sammen med Nufi. Fordi vi blev lidt trætte af at spille. Vi endte med at dø til allersidst. Spoiler. Vi døde til en brute, som der stod, at det var disabled. Ja. Det var ikke rart. Jo, der tillede jeg sgu lidt, så vi holdt det stoppet, eller hvad man siger. Ja. Nå, men vi får i hvert fald nogle klip af det her, men vi får det klips. Kode kønne ind... Der står der allerede, der står bare en ting der. What the fuck? Nå, okay. Kode kønne ind i iTunes, så den her. Den står der, så den. Okay. Og så må jeg også gerne like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Hallo, den piker også sygt meget. Ja, men den er sådan, dit stemme er sådan lidt... Ja, der er lidt mere ro i det, lyder, så det lyder som, det er en anden mikrofon, du bruger i hvert fald. Nu skal du nok skrue mig op der, hvor jeg var før. Sådan der. Sådan. Nu lyder det godt igen. Så lander vi hernede. Kæft, den er revet ned, Frals. Hvorfor er min spillelyd så lav? Okay, der er sket det. Yes. Har du været hjemme og lavet en show? Det går, at jeg har været. Det er sådan en lille home prank. Hvad julenisten har været ude tidligt i år. Jeg skal lande dernede for den. Ja, der er en lande på taget. Jeg lander herover, så kan vi lige... Ja, så kan vi også lige pitte. Oh, der er explosive! Jamen, der er sådan en guld... Eller en lille... Der er en lille tag også, men nu committer jeg lige her. Jeg er committed nu. Fik du ham? Ja. Men du skal limme ham jo med den. Jeg vil jo. Oh. Okay, det lyder sgu også træls. What the fuck? Det er måske meget glad for, at jeg ikke kunne høre så meget af. Ja, det skal du være glad for. Kæft, du har holdt mig. Nå, det var det eneste, hvor vi har den RPG. Han sidder stadig oppe i sin box. Jeg vil nade ham. Ah, han er shotgun. Super. Jeg kan ikke se ham. Ja, nu er det lidt skåret. Hvorfor kan jeg ikke se ham hernede? Hvis jeg ikke kan våben her? Nope. Jeg kan godt lide den her bygning, ligesom jeg kan finde våben. Åh, rammer den ham. Ej. Åh. Okay, jeg kan slet ikke lide, hvad de har gjort med lyden her. Jeg har ikke ændret noget. Nej, men det føles det som om. Ja. Jeg kan ikke lide lyden. Hvor fanden er han irriterende her med? Han er super nederen. Han er super dårlig også. Altså. Det var han også. Man har en pump, og den kan lige være ondt. Også selvom man er dårlig. Ej, men jeg kan jo kraftedeme ikke købe det borgerligere. Hallo. Ej, nu bliver jeg træt. Dumb ways to die. Ja. So many dumb ways to die. Åh, nej, der kom du der og smadrede ind i væg. Altså, hvis der er en betjent forbi, så tror jeg, du var stoppet og tjekket for kørekort til den ting. Det. Ja, det er ikke vanvittigt godt, jeg det er gang i her. Ah, det er lidt... Lidt dårligt, altså, faktisk. Nå, gå du over dat. Det er små ringe. Der stod sgu at bruse, hvad det har de været. Ja, men de er tilbage igen. Men der stod stadig et. Super. Hvor gider jeg bygge? Hvor gider jeg bygge? Hvad fanden sker der? Hvad sker der med spil lige nu? Helt ramt. Jeg skal lige have med. Bare kan han godt loot. Kan han skarve med? Ja, lige har han har fået skjold igen. Ui. Det var lige jo galt det der nu. Vanvittigt stille på sådan en bord der. Nej. My god. Der er mange ting. Åh. Når de hedder Team Spirit, så okay, ud fra alle challenges okay, noget, det må have noget at gøre med. Med hold. Holdet? Ja. Hvis vi vinder, så skal vi bruge den her. Hele teammate med chalk splashes. Ja. Yes. Det er den eneste, man kan.
Han mener ikke med en minigun herinde. Jeg går over den der sløb, jeg går lige popper den selv. Det er super mærkeligt der. Jeg ved ikke om jeg, hvordan jeg kommer ind til dig. Okay, jeg tør andet hold det her. Jeg er to mand. Åh, han er tinget. Ja, nice. Sådan er han færdiggør mig. Watch that fuck. Ej, det er kant mood. Jeg vil bare sige, jeg tror muligvis ikke den ser os. Nej, den kommer igennem pladsen. Okay. Den skyder så meget. Ja. Men det må de godt. Ej, det er fint. Du, er du inde mod midten der? Jeg går ind endnu. Nok en. Jeg tror måske, jeg bliver nødt til bullet her. Okay, bare gør det. Han er nok. Han har ikke mål, jo. Så er der en, der kommer på et board over mig, tror jeg. Okay. Her. Lige omkring mig. Han er... Han er for... Var der for en shot? Han var bag foran mig også. Ja, der er to mand her. Jeg prøver at se, om jeg prøver at holde den. Oh, bag for færre plads. Snakker den ene. En død. Det er maniac-strategi, det der. Han det kom... er vanvittigt, at vi også klarer sådan der. Jeg one-tapper ham der lige i ansigtet. Jeg har forgivet sig selv. Jeg satte guld, altså. Men der er flere. Okay. Jeg bevæger sig. Jeg blev sgu ramme 50 der. Åh, det gør jeg da også der. What? Hvordan render han? Det er mig. Han er, han er cracked 25. Åh, nej. Så han er cracked 25. Altså, ja, så havde han ikke mere skjold. Nå, okay. Anden er snipet. Ham der PlayStation skinner med den blå hue, der... Ginger Brenner har ramt en, sådan også en del. Så er de begge løb. Der er en tilbage. To. Åh, oh, fuck. Han er for meget liv. Ej, han var sgu en... Han lavede lige gaming moves to med der. Is, hvad er det annoying, this guy? No campfire for you. Yeah. Ush, han var da godt nok irriterende ham der. Ja, han ville gerne. Det er til min ven Nufi, det der. Mark an uncommon, rare and epic item. Okay, den orker jeg ikke sætte parties på. Uncommon var den sidste, det er grøn. Nej, uncommon det er vel bare... Uncommon... Nej, nå, no, uncommon... Ja, ja okay. Common det er... Åh, så skal der markeres, er der noget... Ja, det er det, det er bare skud. Og der er noget lilla, og der er noget blåt, det er super. Der er en efter mig, jeg har ikke noget våben. En scope, det er super. Han er så tæt på form. Nej, så skal jeg skyde en til croucher, det er selvfølgelig ærgerligt. Revive a teammate in different matches. Den kommer nok helt af sig selv, når det er os, der spiller. Det er nok ikke noget, vi behøver. Ellers kan vi altid tage fall damage, hvis vi er alt for gode. Ja, ja. Man! Dagen. At vi, nej. Hvor er vi for gode? Ja, ja. Nå, fuck, der er sgu en her. Nej! Nå, der er det. Hvor fanden var han? Han sagde jo ingenting, ham der! Ej, det er dårligt. Kæft fik chok. Du dealede 40 damage? Ja, jeg havde en minigun, jeg skulle til at charge den. Jeg var inde i det der rum, og så lige pludselig, så blev jeg bare skudt, jeg ikke kørte mig der. Wow, hvordan satte den væk der? Det bliver spændende, det her. Jeg sprayer bare. Okay. De havde ikke noget våben, nogen af dem. Så var der ingen grund til, at jeg var så bange. Nej, det er ikke nemt at vide, at de ikke lige havde noget våben overhovedet. Yes, taco! Så kan vi nå at flygte, kom vi nu. Løb! Åh, jeg får fuld HP af det er fint. Vi streaker, Snoofy. Det er ligesom, der bare kommer løbende på udebanen. Hvordan kommer jeg under der så? Joink. Nej, hvor er det joink? Okay, der får jeg lige, minisen her i stedet for. Snoofy, kom her. Snoofy, kom her. What up? Splash me. Fordi jeg har mange skjolder. Jeg
Jeg har manglet skjold. Jeg har manglet skjold. Jeg har manglet skjold. Prøv lige at teste. Prøv lige at tage rammer en gang. Så man kan få den. Jo, jo, jo. Er det lige sådan, ikke? Bare brug den med den op. Jeg var bare brug den op. Men der vil jeg bare få test, om det virkede med party assist. Der var faktisk et stort skjold. Okay. Hvad er for noget? Det er ikke et menneske, men det der. Den placering der, ikke? Ja. Dunhammer, de skal være omkring vand som regel, kan de? Jo. Og skal over tage nogle af de her store træer. Det hedder. Det er også et lortet navn. Ja, men jeg glemte... Det er et fedt navn, men det er et lortet navn. Ja, men jeg glemte det selv i går. Så er det lige med mig om det. Ja, en men... fucking Dunhammer, mand. Nej, hvor er det godt. Kan du have en med Dunhammeren, eller hvad? Jamen, det er konge at sige Dunhammer. Der er nogle miniserier. Okay. Der er to. Okay. Det er et rift. Ah, det var om baby, den der. Jeg bliver nødt til at tage det. Jeg ser det som et rift mystery. Ah, det er en af de dårlige. Den er god. Nej. En rift mystery, det er godt. Ja. Røber. Det er et crate tree. Ah, den er dårlig. Den er ikke engang noget. Så vil jeg kalde det en Christmas tree, eller altså Christmas tree. Nej, Christmas tree. Ja, det er min. Jeg havde bare lige lidt travlt med lige at... No. Okay. En knokeret. Jeg er på uden. Ja, nok ham. Han døde i storm, ham der, men Så var der to af de der, hvad hedder det? Tankes, som giver. Ej, jeg skulle gemme dem med til næste game, så. Ej, det er uheldigt, at du lige gør det, faktisk. Jeg rammer ikke en skud. Oh my god. Jamen, du skal klare den her, så skal jeg revives. Det er skjort. Du løber bare lige gennem den, jeg kan lige. Jop. Kom her, lad mig revive dig. Så skal du få lov til at revive mig bagefter. Det gør jeg lige selv, mor. Inden vi bruger bålene. Det er smart. Ja, det er det faktisk. Det er stor i på place, der. Vi ser, der er bare en... Ja, er der noget, jeg kan kaste på mig selv? Der er det. Dø. Dø. Er det her nok? Dø. Er det her for? Dø. Eat. Kan Ej, hvor er jeg dårlig, mand. Kommer bare lige. Den godt sikker. Kan man lige sige ud her fra? Nej, de sidder der så bare fast på den. Ja. De er så irriterende at gå rundt lige ned. Sådan siger de. Men det var jo ved at føle det, fordi de havde den og sådan nogle nades, eller en grenade launcher eller andet, og så lige bouncer dem af på. Ja. Det kræver altså... stor IQ play. Ja, det gør det. 100 IQ. Det er 100 IQ, det der. Omkring mig. Oh shit, der er en. Okay, okay, jeg er død. Hej, hej. Ses. Ups, se. Apropos det der waterboys, ikke? Ja, ja, ja. Ah! Er en dino på mig? Jeg er bare væk. Jeg rammer ingenting. Okay, super. Ja. Yeah. Det er du også, eller det er. Jeg går op på den bakke her. Jeg prøver lige at stå og holde mig ud i zonen der. You will survive. Ja, jeg skal holde mig nu. Spammer. Men de kan jo spamme igennem min væg, så det er problemet. Og jeg er lige på kanten af stormen, så jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Der er en ramme, den her kan færdes. Jeg er ikke flammet. Længe du inde. De er bare SMG til at spamme på days. Ja, du er ikke flammet. En nok. Nice, Kønne. Der skal noget have hans ting. Over, en over dig, en er kvalget ned på dig. Han har ramt på skjold. Han er cracked. Du kan bare vente, hvis der er... Jeg har stinkt. Vent. Okay. Stinkt. Oh my. Han er ude. Han bliver ramt. Han drog. Han havde chok til mig. Oj, ja, det var godt nu. Jeg har et big shield til dig. Jeg troede, han ville bale. Ej, det var dig, der balede til starten. Han var tæt. Jamen, det er det, jeg mener. Nå, på den måde, ja.
Og var meget tæt på at sige, vil du være kvinde? Jeg håber, du klarer det. Hvis du ikke gør, så er jeg altså løbet for. Just in case, jeg skal bare hen. Jeg når, jeg overlever ikke det her. Okay, sæt den. Jeg hopper lige ned og giver dig damage, så holder den op. Ja, jeg kan ikke sætte den før. Nice. Jeg tror gerne ikke, du kan nå at få mig op noget sted. Oh. Nej, okay. Hvad? Nu kommer de jo lige ind og cleaner. Du meget håb, du havde der, hvor du døde, tror jeg. Ja, jeg tror også. Kræfter med det lort igen. Oh. Hvis du bare gad at lave et HS på ham, så havde det været lidt. Ja, så sparer det skud. Ja. Ah, kom igen. Oh my god. 12. One more time. Ja, det er også sjovt at have 7 skud i sin AR, når man skal i en close fight med en SMG. Er det her nok? Nej. Åbenbart ikke. Hvad hvis du hopper ned i sådan en shield box? Hop. Yes. Hej. Dibu. Okay, jeg bliver snipet nu. Det var 2 af gangen. 2 hvad? 2 af gangen. Altså den bullede 2 af gangen. Det gør den da også normalt. Gør den det? Ja, han er altid gør. Og det er faktisk ret mærkeligt, at den lige vælger at gøre det nu også. I have. Åh, der er ikke 10. I have infantry. Det er en shotgun. Det er umiddelbart et problem. Ja. Yeah. Ja, der kun er én shotgun i lonely. Ej, det virker underligt. Gør det ikke det? Jo. Har du mange miniskud? Ja, det er vildt det her. Hvordan kan der være én shotgun i lonely? Hvor, det der, ikke? Det er mit, det er mit ansigtsudtryk lige nu. Nå, wow. Ja. Ja. Der er et stort skjold mere herovre. En grå attack. Oh my god. Oh my god. Hvor meget, hvor mange masker giver ham deres ansigt? Fordi jeg vil gøre ham glad nu. Ja. Mange, meget det giver? Ja. Ved jeg faktisk ikke. Kønne! Det er jo bare små sten, der laver det munden det, og sådan noget. Ja, det er det, det ved jeg ikke. Men der er sgu da også andre små sten, der giver meget. Ja, det, ja, det tror jeg bare, det giver sådan 15 dine per stykke. Dine små sten giver jo meget. Wow, wow, wow. Got him. 2 tilbage. Det er noget nord. Jeg får flere kills end kønne i dag, ikke? Yeet! I launcher. Oh. Bloom! Han er ikke mere skjold, han ramt 30 hvid. Layman. Nice. Han er ikke mere en heavy sniper. Jeg har chok til dig. Okay, jeg har også... I kan bruge... Åh! Oh, det kan være dig, det har jeg ikke. Hvorfor bygget det ikke? Ej, selvfølgelig heldigt. Den har du. Det er jeg sgu ikke sikker. Han var vidt tidligere, ham der. Ja, det var det. Ej, så heldig tidspunkt lige at dø for all damage nu, okay? To be honest. Nå, okay, okay. Så må du på waterfall. Nå, nej. Jeg blev skudt vendt til store... ...fuck minis. Ja, han er stadig ud. Han satte en trap. Wait, what? Der er en anden, der didn't stick the landing. På 4 meter. Ikke, du er ikke næste, du. På 4 meter. Sige, what? Hvad? Hold kæft, det game af mig der nu, Fie. Et kill, men hvilket kill? Hvilket kill? Nok det vigtigste kill. Ja. Hvorfor fanden døde den anden fall damage? MVK kalder de det. Most valuable kill. Yes, det er det, der hedder. Fix det her lort! Hitboxen er meget mindre på de der ting der. Ja, hitboxen, det er, ja. Han har en fucking lampe. Hvordan skal jeg kunne ramme det med et no-scope? Nå, på den måde, ja. Han er nødt ham, han er allerede level 100.
Very nice. Jeg hører der stadigvæk. Men vi fik revival nu. Hvad? Oh, vi fik revival. Ja, ja, ja. Men hvor var hans mate? Han skød mig helt. Nå ja, challengen, det er da rigtigt. Men i dag er jeg sgu nok døde her. Jeg har ikke... Ja. Revive mig igen. Så. Oh, det er et andet hold, tror jeg. For der er mere end en her. Ja, det var det andet hold. Okay, Kønne, så du havde revivet mig også, selvom der ikke var en... Ja, selvfølgelig havde jeg det. Wow. Ja. Ja. Og det var faktisk tæt på, at jeg var på 12. Så det var den... Skal vi se, hvad der er i prestige. Yes. Benny's top 2 with a friend. Det er da også nemt. Teammate with elimination in a single match. Okay. Ja, der er en pump her. Ja, vi har haft det på en. Han sidder nede. Slå pump. Han er også nede. En her er mig. Ja, god mand. Hvorfor er det, der er to af en? Hvordan er han ikke død om det? Hold da. Tak. Hvorfor er der to af en? Hej daddy. Ja, så tænkte jeg over at spraye på dem bagefter, så jeg glemte, at jeg havde en AK, og ikke en AR. Ja, ja. Jeg lige prøver at komme ind og first ham, for at få killet. Åh, oh, oppe! Åh, oh, shit, okay. Åh, okay. Nemt. Åh, oh, nice. Yeah. Det er nok nemmest at kille, jeg nogensinde har fået. Jeg fik killet for det. Ja, fordi jamen, jeg har sat trappen her, og han var lukket ud, så han tog han nok i sig selv. Kan du first ham, tæller det så? Måske. Så er den anden er der også tilgængelig. Ja, ja. Okay, okay. Kom ind. Okay. Ja, lige præcis. Ja, okay. Tænk dig, skal du lige have lov. Hvor mange assist har du så nu? Jeg har to nu. Jeg har også to. Det er mærkeligt. Ja, jeg tror de sådan stacker sådan, uanset hvem det er, der får assist. Det havde vi godt. Ja, ja, ja. Åh, nice. Den anden fører, den sidder hjemme. Han er intet HP'er mere. Tak. Ja, heller ikke. Åh. Oh. Om. Oh. Nej. For en zombie. Okay. De er begge to ramt en del. De er begge to low. Jeg var over på en anden. Nå, okay. De er begge to low derinde. Så hvis du bare nakker den ene, så får du det. Rammer dem for 100 begge to. Jeg går så først. Eller godt som det her. Super! Han er low ham her. Han er nok. Er du god for ham? Ja, ja, ja. En død. Nå, nice. Han ramte en... Med den. Ja, det kan jeg se. Det er sgu ofte i dag. Han er nok. Åh, han er low. Ja, yeah, nice. Den anden oppe. Han har ramt 70 hvid. Han er død. Nice. Ned under. Han har ramt 100. Han er død, han er. Okay, han er død. Nice. Du healer lige samtidig. Selvfølgelig er du heller lige blokket min eget launchpad af der. Der er en sniper efter mig. Ja, men han er alene fra med Bruden, han er i to. Det er mig. Åh, oh, fuck! Det fik ud af min lortfald. Jeg er død. Ja, super sjovt. Nå, de lige præcis smadrede mit fucking... Oh my god. Fucking kidding me. Alfred. Yeah. Alfred. Ja, dobbelt hvis der kan være 1 og 2, mand. Kæmpe W-kriger, som har siddet i en fucking brute. Oh my god. 19 kills ellers, mand. Ja, det var ellers en god en. Ej, det er sgu også ærgerligt, at... Jeg sætter launchpad, og så hopper jeg på den, og så lige sådan, jeg rammer den. Jeg smadrer det med den fucking brute. Ah, det er ærgerligt. Det er simpelthen forfærdeligt. Og ham der, han er bare ikke en kriger, han er ikke? Ham nej, nej. Oh my god. Og nu står der mindst ikke mere, at de er disabled, fordi det passer i hvert fald ikke. Ej, det er falsk markedsføring, der vinder. Det er det altså. Så tænker man lige, hvor er det? Ja. LOL.